Velkommen til Tvillingens månedshoroskop for november måned 2021. Vi har en ny måned her. Åh, jeg kan aldrig se det, det er så irriterende min kalender. Den torsdag den 4. Og så har vi en fuldmåne den fredag den 19. Ja, så lad os lige, vi tager nogle kort hen først til det starten, lige her med hen til nymånen. Kære tvilling. Det kunne være jeres egen kort her, luftens budbringer, som jo er lufttegnenes kort her. Så tvillingen kan lige få sin egen luftens budbringer, så der er et budskab til jer, et eller andet med i forhold til, og måske, fokuserer mest på lyset og får sådan hendes ansigt er trukket frem her med lyset. Sådan meget i lyset. Vær fokuseret på, at du holder dit lys her fra starten af november måned. Hen til den nye måned, der kommer her. Den 4. november. Og være sådan... Det er sådan... Jeg ved ikke, for at få ordet elskværdig eller elske livet eller sådan være nysgerrig på livet, eller være sådan åben her fra starten af november måned, bare sådan stå i lyset og afvente lidt, hvordan det hele spejler sig, eller hvordan det vil starte her for den her måned. Dine manifestationer imod kærlighed, eller manifestationer imod det, du elsker at lave, eller det, du gerne vil i gang med at lave. For der er noget med at bare være i front, holde din energi, holde din styrke, holde din balance og fokusere på lyset. Altså så når der begynder at komme noget andet ind, der vil ind og irritere dig eller prøve, det kan være gamle skyggesider, det kan være noget gammelt energi fra det ene eller andet, ude fra andre mennesker. Hold din energi her frem til den nye måned, hold din energi generelt, men der er noget, fordi der er noget, der ligger og man gerne vil manifestere sig. Så vi klæder bare lige med det samme på det her kort, fordi der kommer ikke rigtig mere på det her kort. Vi tager lige, der kom to kort. Så der er noget for tvillingen her i denne her tid, der er med... Ten of Pentacles. Der er noget, tieren er noget, når noget gerne vil complete. Noget blive helt og starte. Og så der er noget opbygning i forhold til dine værdier, succeser her og nu, som gerne vil starte. Så det er vigtigt, du holder din energi. Det er vigtigt, du lægger dit fokus på hele tiden og centrerer dig selv. Ikke ryge ind i konflikter via andre eller naboer eller familiemedlem, din partner eller en kollega eller whatever. Glid af, gå væk. Træk dig hver eneste gang, der er noget, der prøver at få dig ind i noget negativt. Fordi der er som om, at her der er et eller andet vigtigt på vej. En vigtig proces for tvillingen her fra starten af måneden. Og vi klæder for også med Two of Cups. Så der ligger noget sjælspartnerkærlighed her til tvillingen. Om du har den, eller du ikke har den, eller du er i gang med at gå efter den. Så er det ens ligneragtigt at være i nuet. Så der er ikke noget, der ødelægger her fra starten af den her måned og hen. Fordi det er som om, at her fra starten af måneden hen mod fuldmåne, så sker der et eller andet efter fuld, eller nymånen hedder den, her den 4. Så er der et eller andet, der går op imod nogle nye begyndelser, og det er derfor, der også er Ten of Pentacles, så er der noget, der måske kan manifestere sig i forhold til dine værdier, og i forhold til fuld kærlighed på topplan, kan man sige, når det er Two of Cups. Wow. I ligger hårdt ud med jer, og godt ud her fra starten af, men I har altså også masser af gode kort, skal jeg sige. Så, vi tager, skal lige se, om vi skal have en mere herinde. Ja, fordi det kan nemlig være The Devil, der ligger her i starten, og prøver at, du er måske, altså arbejder op i lyset, eller du prøver at arbejde op i lyset her, og blive op i lyset, men der er noget i rødchakraet, det gamle, altså jeg matcher meget godt i farven, kan man sige her, de her tøj. Nøjagtig samme farve. Og jeg har bare optaget for flere måneder siden, når du hører det her. Så det giver meget mening måske med mit liv, og jeg har også lidt forud, nemlig en anden.
Så der er noget med netop ikke at ryge tilbage til det gamle liv, ikke ned i de gamle traumer, ikke ned i på det gamle niveau. Det er det, djævlen, skyggerne, mørket, hele tiden prøver for os til at ryge ned til det gamle, så vi ikke, så ryger vi ned i frekvensen, og så kan vi ikke komme op og manifestere i femte dimension. Så hold din energi intakt allerede her fra starten af måneden. Og så kommer nymånen ind. Det gør den med Breath of the Cosmos. Så der er noget med noget måden at trække vejret eller navigere. Når der kommer noget negativ energi, at du kan mærke, at der er et eller andet, der er forkert i dit liv. Der er noget, der gør det forkert, eller noget, der presser dig, og du tænker, hvor kommer det fra? Så er det skygger, så er det the devil, så er det mørket, så er det alt muligt, vi ikke kan se. Det kan også komme via andre mennesker, og tænke, hvor kom den lige fra? Så fik du måske lige smidt et eller andet i hovedet, eller en dårlig bemærkning, eller folk navigerer eller agerer mærkeligt over for dig her i starten af den her måned, eller igennem livet, og husk det resten af livet. Så er der nemlig noget med, at universets energier er for, altså åbnet, og så kan noget komme tættere på. Og det kan det godt være måske her imod nymånen for jer, at I lige skal centrere jer, være nu ud og passe på jeres energier, og holde balance i den manifestationssucces, I måske allerede er i, at du er i, eller imod den manifestationssucces, du gerne vil ind nu og tage til dig og holde, så dit liv kan blive ved med at manifestere sig og bygge og bygge en bedre og bedre og bedre på alle plan, kære tvilling. Og det er også fordi rejsen her med ilden i ildtegnets kort, som siger, så er der den der nymåne, der gerne vil tage, for I har været nu inde, I har været inde i en proces, og nu kommer den her nymåne her den 4. november, og ligesom åbner op for, at du kommer ud nu og kan søsætte mere manifestation, mere breath of the cosmos, altså en ny energi, trække vejret, eller navigere i livet, bruge livets energier, de højere frekvenser i femte dimension, herfra. Ja. Skal vi lige clarify de to kort, 1-9 og The Cosmos. Sjovt. Jeg har fået de samme kort i, jeg har optaget 3 eller 4 videoer. Jeg har fået The Devil, og den kom faktisk også ud, The Hangman. Men den skulle vi ikke have, men den kom igen. The Devil, så vi skal virkelig, eller I skal virkelig passe på det, fordi når jeg så optager det her, passer det meget godt til min eget liv. Det er sådan længere tilbage. The Devil sidder bagved her. Du sidder i front, ren. I tilliden. Forhåbentlig, eller ellers så skal du arbejde dig ind i renhed og tillid, så der ikke er nogen djævel, der længere kan tage og komme tæt på dig. Du skal fylde dig op med sjælens kærlighed, din egen kærlighed til din sjæls rejse herfra, og du skal huske netop rejsen. Nine of Wands, ildtegnets kort, din rejse her på jorden, din spirituelle rejse. Så det var det, der giver, nu giver det mening, at du skal tage dig, der er noget med at tage dig selv til det next level, til det næste niveau, eller til et højere niveau på det spirituelle plan. Og du skal måske også tage det til det næste. Der er et orakelkort, der ser sådan her. Den hedder Star Ancestors. Stjerne måske, en form for noget, måske noget investering af et eller andet i at blive en stjerne. Hidden secrets, noget der er gemt, nogle hemmeligheder der er gemt. Noget lost wisdom, du har glemt noget lærdom. Look a little deeper. Så der er noget med i din, måske din opbygning, eller i at bygge videre herfra. At du har tabt noget bevidsthed, og hvis du har tabt noget bevidsthed, noget du har lært, eller ikke kan huske, så kan det lige nøjagtigt være skyggeside. For de kan lukke og tage alle de gode ting, du har lært og skal huske at gøre, og bup, gemme dem væk sådan her, hvis der er skygger, så du får gjort det forkerte hele tiden.
Så der er noget hidden secret, så der er nogle gemte hemmeligheder her i de her pyramider måske, kalder jeg dem bare. Og her kan du se, der foregår en masse heroppe i øverste del af kortet her. Og det er jo det usynlige verden, som vi ikke kan se her på jorden, men som ligger ude i sfæren af alle mulige dødninghoveder og gamle sjæle, der har været så mørke, der ikke kommer over på den anden side, og der ligger alt muligt herude. Så der er noget med at lære mere om livet måske, energi ind på livet, hvad alt er energi. Der er, det er en spirituel rejse, du på. Du er ikke alene, der er nogen over på den anden side, du kommer hjem igen på den anden side. Lær mere om det spirituelle, look a little deeper, så du lærer at forstå livets mangfoldighed for jer ind. Og den mangfoldighed kræver måske noget styrke. Så der er noget med at gå fra nymånen her til fuldmånen, mellem nymånen og fuldmånen her i november måned. Søger du mod et større step i dit liv på det spirituelle plan, som så bagefter også vil afspejle i, og til og med planer selvfølgelig i den fysiske verden også. Så ja, så det er det, du skal på her. Også mellem nymånen og fuldmånen, en rejse i en større indre viden. Hvor fik jeg taget kortet med? Nu kan jeg få den med. Ja, jeg ved ikke, hvordan mit kort er kommet her. Nå, jeg fik taget det der. Så det var det, jeg havde fået lukket. Strings. Nå, det var den der, vi har taget. Page Wounds. Ildtegnets kort. Page. Et nyt kapitel. Så mellem nymånen og fuldmånen, så ligger der, du gør klar til den her nye rejse, til at starte et nyt kapitel her med kommende fuldmåne for din spirituelle rejse. Du sidder med krystaller og lys og spiller og centrerer sig selv, skaber balance, skaber måske noget harmoni. Så er der måske noget med også at spille på de rigtige tangenter, spille på det, der vil virke for dig, det der afspejler styrke. Så find ud af, hvad der relaterer til dig. Det er ikke, at du skal spille på noget. Det kan være at spille på at træffe nogle valg. Det kan være noget i en fysisk krop, du har brug for at stå stærkt mellem nymånen og fuldmånen, for netop at kunne manifestere og bruge de her fantastiske energier, der ligger her i november måned, men også nogle udfordringer i. Der ligger nemlig også et luft Ace of Swords. Og det er jo jeres egen kort her. Så der er noget med en afslutning og en ny begyndelse med et S. Og hesten, der virkelig er i galop, flyvende, engelagtigt. Lysets kraft. Sjælens kræfter med hjertet. Sjælen er bag. Så der er noget med den her proces med nymåne og fuldmåne, der inspirerer tvillingen til at træde endnu mere i lyset, drage videre og væk og ind i sjælens hjerte og sjælen og kærligheden til dig selv, imod mere kærlighed, imod mere lys, derude her, derover dit liv, der. Kig efter, lad dig inspirere, lad dig intuitivt guide fra dine guider, hvad det er, du har brug for at komme videre med den her dejlige, skønne, lyse hest. Wow. Og frigør. Jeg har sådan en frigørelse. Det er det, jeg siger. Den der, The Hangman, den vil bare med. Den kom den igen. Den ville igen før. Jeg troede ikke, jeg skulle tage den der, men det skulle jeg så. Nu tager vi den Hangman en gang til. The Hangman, der er noget med for at se. Det er noget med at indse. Der sker altså noget i den her måned, for der altså, vi alle næsten oplæggen har fået indtil nu. Det er kort. Med tre i træk, tror jeg. Så der er noget med den her nymåne og fuldmåne i igen den her, den vender noget for at indse noget, den her med processen mellem nymåne og fuldmåne her i november. Indse det, der har været 2020 året især med skyggesider og nu her i det her til 2021 her slutningen af året. Så en afsluttende ny begyndelse, du skal virkelig få vendt rundt. Så dit liv afspejler dig, din sjæl, din rejse herfra. For det hele det, der holder dig fast, for skyggerne væk, for bearbejdet eller for slettet det, og for
også ude i verden, det der ikke længere er en del af dig. Og så er der håbisk alene til. Jeg hedder også Four of Pentacles. Jordtegnets kort. Så der er også noget med masser af krystaller her. Og ikke længere klamrer dig til noget. Lad noget krystaller over det hele hernede. Krystaller skaber, altså tager skyggesiderne, opsnappe mørke, når der er krystaller. Sidder du med dem i hånden, og der er noget mørke ved dig, så vil krystallerne gå ind og trække den her negative energi. Så derfor er der ikke klamrer dig mere til noget frygt, men brug. Det er noget med det redskaber måske, og lære med flere redskaber omkring, hvordan du forventer dit liv. Så du netop også med skyggesidekortet her, kan træde helt ind i lyset og leve uden frygt og uden, så tager vi hen til fuldmånen nu, og så den sidste del af den her november måned. Der er noget med fuldmånen, noget på din sjælsplan, I remember, sjælsplan, the faded life, din, det liv, du er, der er, med, altså, er ment for dig her, the destiny life, din destiny, det hedder jeg, som jeg har fået numerologisk. Jeg tænkte, skal jeg virkelig vælge de to navne her i midten, som er udlandske, jeg bare sådan, og jeg fik bare en, det skulle jeg, og så sagde hende der også, det var, de var gode navne, og bare sådan, nå, men jeg fik bare kastet i hovedet, da jeg selv skulle sidde og vælge de navne, hun havde foreslået, man kunne vælge imellem. Så jeg fik den der destiny ind i mit, det hedder jeg. Så der er noget med, altså det liv, du kan have tillid lige til, men også det liv, det, altså destiny. Du ved ikke, hvad du skal ned på i den her rejse. Du har selv skrevet under på det, på den her kontrakt, inden du har ned. Men det betyder ikke, at det ikke kan være et virkelig hårdt liv, eller det kan være virkelig udfordrende. Så husk nu, du har en sjælsplan, du har et liv, der er destined, eller altså meant to be, fordi du selv har skrevet under på din sjælsplan. Du får det, du har sat dig for, kan man sige, og måske også lidt mere til nogle gange. Kan man også få det for mange. Så vi har vi clarify med Nine of Cups, vandtegnets kort, som står for happiness, lykke. Så du er i gang med at skabe en større mulighed for din egen lykke. Men du skal lige huske, hvad du egentlig er sat herned for at opnå, og hvordan du navigerer bedst. Og fuldmånen her, der lige har været her den, i den her måned her, du har haft med her den, skal jeg se den dato igen, som jeg stadig ikke kan se, 12. Ja. Vi gider ikke kigge, jo jeg kigger på dato, det er fordi jeg simpelthen ikke kan se det, men kan på min kalender. Hvad er det, tænker jeg ikke, det er 19. 19. her, der er noget med lykken, og noget, eller noget happiness, noget der bliver endnu bedre her, resten af sidste slutning af måneden her for jer. Og så kontra har I vandt 10, 10 of cups, det er complete, arbejde mod complete i fuld kærlighed, kærlighed på femte dimensionsplanet. Så er du et forhold, så skal du arbejde imod det, er du ikke et, så arbejder du med dig selv imod, at du bliver fuld kærlighed, balanceret, lys kærlighed til dig selv, til dit eget liv, så du er det, så du er din egen Buddha. Hvor du kan finde hele tiden tilbage og søge din egen kærlighed, søge din egen svar, søge. Så selvom du kommer i et forhold eller er et forhold, er det ikke din partner, der skal ligesom tage ansvar for dig i dit liv, eller tage ansvar for noget i dit liv. Det gør du selv, og når to partner hver især gør det, så flyder et parforhold bare meget bedre. Kærligheden er flydende, så. Der er noget i min hals, der lige låste der. Så der er noget med at få flydende energi, flydende kommunikation i parforhold, flydende manifestation, kontra hver jeres liv og livet sammen. Så I har hver jeres opbygning og en samlet muffe-puffe liv også sammen. Men det er vigtigt, at I husker at gå efter jeres egen succes og jeres egen kærlighed på alle plan, og især jeres mission for det her liv. Ten of Cups. Og I har også en Nine of Cups.
Happiness. Vi har lige haft den her. Vi har den igen her. Igen fuldmånen. Så resten af slutningen af den her måned vil du mærke en større glæde, frihed, en flydende, mere flere og flere flydende energier i dig selv, kontra skygger, kontra ubalance. Og du skal bruge den her energi, som ligger og hjælper dig til at få noget til at gå op i en højere enhed her i slutningen af måneden, og generelt for hele måneden, men du arbejder mod det hele måneden. Så det er tvillingens månedshoroskop, og vi ses næste gang.